Hvorfor har du et plaster på? Ej, hvor vildt! Så siger han, spiller du lotto? Jeg tror, du skal regne med, at du får 6 rigtige, før du får den der godkendt. Er det lidt sin Brian-bil? Eller er den sej nostalgisk? Jeg kan ikke finde ud af det. Hvis du har været ung i 90'erne, og er du vild med biler, ja, så er du helt sikkert drømt om den bil, som står her bag ved mig. Den har en VR6-motor. Den har udstyr fra Porsche. Og så er den også bur. Fed bil. Hej, tak, Jesper. Tak. Hej. Goddag. Hej. Hvor er den flot. Altså, jeg går meget op i farven. Ja. Flot farve. Flot, ja. Lakeret. Tak. Men jeg får at vide, det er en unik bil. Kan du ikke lige hjælpe mig med, hvorfor er den det? Jo, men altså, det er den jo, fordi at det er en Golf 2'er, som jo er en Volkswagen, men som har fået nogle forskellige dele på. Bremser for en Porsche, for eksempel. Ja, nå, hvor sejt. Ja, ja, ja. Hvor gammel er den? Den er fra 89. Okay, det er jo faktisk så gammel jeg er. Okay, okay, så er den 30 år? Ja. Ej, det kan man ikke se på den. Nej, det kan man heller ikke på dig. Er alt noget... Ej, nu er vi gode venner. Nå, hvor hyggeligt du kender alle folk. Ja, ja, vi vinker meget her. Ja, ja. Jeg kan godt se, i forhold til, at det her skulle være en bil, der er 30 år gammel, der kan jeg godt se, der har gjort noget. Den har fået noget kærlighed. Det har den. Og hvad? Altså, det er jo ikke en familiebil, kan jeg godt Nej, se, Jesper. Det er det ikke. Hvad er det så? Jamen, altså, det er jo faktisk en... Man kan jo sige, at det er en bil, man kører søndagstur i, og en, man kører til træf med. I mit tilfælde, der har den stået i min garage, og der har jeg nydt den hver eneste dag, jeg har gået ud og kigget på den. Du har vel også kørt i den? Det har jeg, men jeg har kun kørt... Jeg tror, jeg har kørt 200 km på de her halvanden år i den. Hvorfor skal du så sælge den allerede? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Men altså, der skal også ske noget nyt. Det skal ske noget, og ske noget andet, og det, ja, det skal den ligesom bane vej for. Altså, hvorfor er der så bur i? Ja. Det er mere noget til dyr, tænker jeg. Ja. Man kan sige, at det stiver bilen af, og skulle du være så uheldig at rulle rundt på taget, ja, så klapper taget ikke sammen. Så det er jo bygget lidt som sådan en rally-ånd. Så det, ja, okay, med at have bur i, det ligger sådan ligesom naturligt op ad, at det skal være en rally-bil, ikke? Jeg elsker sådan, hvad er det for nogle søndagsture, vi skal ud på? Vi skal rulle rundt, og den skal bare være stiv, den bil. Altså, ja. Okay, skal vi se på den motor? Ja, lad os gøre det. Ja, du har passet godt på den på de halvanden år også. Ja, der er ikke nogen. Jamen, jeg kan godt lide at gå og puste på sådan noget her. Hold da op. Ej, det er flot. Det er faktisk det flotteste motorrum, jeg nogensinde har set. Er det rigtigt? Jeg har heller ikke set mange. Jeg har set 10, tror jeg. Hold da op. Det her, det ligner næsten sådan en stegepan med låg på. Hvad er det for noget? Gud, ej, så er den også rød herinde. Hvorfor har du et plaster på? Se, det fik jeg aldrig spurgt ham om, men jeg har ladet det sidde. Okay. Nej, det er ham, som der om, har den slået sig lidt? Ja. Eller ødre, det er måske også ulykker, at røre ved plaster. Hvad var drømmen, da du købte den? Jeg er faktisk lidt i tvivl, for at være helt ærlig. Altså, jeg havde nok en idé om, at jeg ville bruge den, og ja, det er stadig min plan. Ja. Jeg har haft den, altså, den har jo haft en lidt hård fødsel, forstået på den måde, at det er ikke første gang, jeg importerer en bil. Nej. Men det er klart den sværeste, jeg har forsøgt at få igennem. Når du skal have indregistreret en udenlandsk bil, så skal du ned og have den 12-synet. Jeg kørte ind i synshallen, ja, og jeg kan se ham synsmanden, han står og lige tager en slurk kaffe, da jeg kører ind, og nærmest spytter kaffe ud i glas igen, og så siger hvad har du tænkt dig med den der? Jeg vil gerne have den synet, så jeg kan få en nummerplade på den. Ja. Så siger han, spiller du lotto? Jeg tror, du skal regne med, at du får 6 rigtige, før du får den der godkendt. Hva? Hvordan, ja, kan det være? Jamen, det er jo fordi, den netop, som vi snakker om, at den er stykket sammen med forskellige biler. Som en knaller, hvis den er tunet for meget. Ja, det kan man det faktisk ulovligt sige. Ja. Ja. Jeg havde faktisk ikke forestillet mig, at det skulle blive så svært. Nej. Men det lykkedes, og det var sådan på et hængende hår, fordi at her sidste sommer, da alt det her det foregik, ja, så havde jeg så kontaktet et firma, der hedder Autokonsult, som kunne hjælpe med at lave den her godkendelse. Og havde okay, i øvrigt et rigtig, rigtig godt samarbejde med dem. Men du har jo ikke nummerplader på, så er den, nej, godkendt eller hvad? Det, ja, så, ikke, jamen, altså, lige nu der er den jo der er den godkendt, ja, og den er 12-synet. Ja. Så det eneste, der mangler nu, det er en registreringsafgift, som jeg venter på for skat. Så det er faktisk ikke så rart? Det er sådan en regning, ej, du går jeg synes, på? Jeg går og venter på den, og jeg er lidt nervøs ved det. Det må jeg, ja, nok indrømme. Det kan jeg godt forstå. Ja. Men Jesper, altså nu hvor det er en rally, ja, synes jeg også, at du skal bevise dit værd. Vil du give mig en tur? Ja, selvfølgelig. Ja. Sæt dig ind, så kører vi. Hvor hurtigt kan den her bil egentlig køre, Jesper? Jamen altså, jeg ved det faktisk ikke. Ved det ikke? Nej, jeg ved det ikke. Det har du ikke prøvet? Nej, det har jeg ikke prøvet. Nå? Altså, den kører rigeligt stærkt, vil jeg sige. Men den, ja, har jo på rullefelt 174 heste til omkring 900 kilo. Og det gør den altså bare hurtigt. Ja, det tænker jeg også. Så må den være rimelig. Ej, det er lidt joker. Jeg aner ikke noget. Altså, jep, det er fint. Og så må du undskylde, hvis jeg måske fornærmer dig nu, Jesper. Men altså, ja, er det lidt sådan en Brian-bil? Den virker bare sådan, du ved, lidt pumpet op og sådan noget. Ja.
eller er den sej nostalgisk? Jeg kan ikke finde ud af det. Nej, men altså, jeg tror det kommer an på, hvilke øjne, der ser det. Ja. Altså, for mig der er det ren nostalgi, det her, og jeg elsker den måde, den er bygget op på. Man kan sige, at den er jo sindssygt 80'er ramt, ikke? Jeg tror, man skal selv kigge på den, og så fortæller det, hvad det ligesom rører ved en og gør ved en, og så må man jo selv tage stilling til det. Det er ikke noget, jeg skal være dommer på. Det var måske noget Brian, det der, hva'? Det er lidt Brian, ikke? Ja. Så man kan også godt høre det, var i den. Ja, den rumler lidt, ikke? Ja. Gearstang. Ja. Hvorfor har den prikker på? Ja, det er jo faktisk en original gearknop, kan man sige. Og det er jo bare golfs signatur, det der med, at det er jo en golf. Og så er den jo lavet som golfbold i stedet for. Nej, hvor smart. Jo. Nej, okay. Ja. Hvad er der så lydanlæg i det? Kan du skrue højt op? Der er ingen musik i den overhovedet. Der er en dækplade for her i stedet for. Jeg synes, du siger, er der ikke set afspiller her i, eller hvad? Nej, der er ikke noget. Det kan man godt, hvis man vil det. Jeg synes, at spørgsmålet er, hvor meget musik man vil kunne høre, fordi det kan, man skulle skrue ret højt op for det i battet. Ja, med den her motorlyd. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Den larmer lidt, ikke? Her jeg er i live. Vi kørte godt nok hurtigt. Nå, ja. Ja, nå. Ja. Ej, den er også helt varm. Ja, den er formentlig... Det er helt rart. Der er god varme på, ja. Nej, men hvad har du sat bilen til salg for? Det skal koste 150.000. Okay, det var også mange penge. Ja, den har trods alt også været med i nogle forskellige bilmagasiner, hvor den har høstet noget anerkendelse for... I bilmagasiner? For ja, ja. Det er mega sejt. Den har simpelthen været i de her magasiner, fordi den er så speciel, eller hvad? Ja, det synes jeg også. Det har vi aldrig prøvet før. En bil, der er på forsiden af... Så det er en kendisbil. Det kan man godt sige. Ja, det er jeg jo vild med alt med kendte. Det er sjovt. Ja. Okay, jamen så er vi oplyst. For 150.000. Ja. Hvad får man så? Jamen altså, man får lov at overtage min våde drengedrøm, ikke? Altså, det her, det er en helt unik bil, som til og med er indregistreret i Danmark. Og som kan køre lidt hurtigere, end hvad de ellers kunne. Ja, det kan man sige. Ja. Jamen Jesper, jeg håber, at du får solgt en held og lykke med salget. Tak. Jeg ved ikke, om man må. Jamen, vi gør det alligevel. Vi gør det.